Det er ret normalt, at de råber rigsvin og champagnebøsserne. Han fik mig. Men vi er ligeglade. Vi er Rungsted uden undskyld. De er Rungsteds stolthed, og de er ikke som de andre. Skal vi fandme her på munden? Ved at finde Funny Boys, så betyder det, at vi har vundet. Vi har et hierarki hernede på holdet. De ældste. Og så ikke lade kaffe. Øverst op i hierarkiet, og så kommer de yngste ligesom længere nede. Er Mars været lige hurtigt sætte noget kaffe over dig? Det er små drenge, der skal rette ind efter os. Det er halv størrelseskuffe. Og vi er med, når de går gennem is og vand på Zulu og TV2 Play. La, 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 la.